jeg blev her og var inde i kirken. Nå. Ja, mor, nu er det 2 minutter tilbage. Farvel, jeg ringer i morgen. Nå, jamen det var godt, du siger det her. Jamen det bliver dejligt, siger jeg så. Og så ringer jeg i morgen. Men det er jo samtidig, at det kan godt blive i morgen, eller i overmorgen, eller i morgen. Og når jeg så ringer, så er den dag ødelagt. Ja. Og så er man jo lige ved at tro, hvad sker der så? At nu må de have fået huset solgt. Eller der var teori. Og hvordan får de nu det i orden? Altså, Kirsten var jo meget, meget ked af, og hun ønsker jo alle og enhver, og hun skulle få noget penge her til hendes konfirmation, så hun kunne glæde sin mor med og købe nogle smykker. Ja. Var det højt nok? Ja. Nå, så er vi lige kommet over en lille bitte læresætning her, for jeg synes godt, Sig mig engang, kan du ikke tige stille? Nej, det kan jeg sgu høre. Ja, min svigermor får over lige om lidt. Ja. Dem, de sproglige. Jeg har da aldrig hørt, at du har en sagt til mig, at da du læste til det, du nu har rendt ud i, efterhånden også at tage eksamen i, der har du sagt, jamen mor, ved du hvad, jeg har det efter dig. Men jeg har sgu hjemme aldrig banet sådan, som du har. Nå. Hele dagen. Ja. Nå. Undskyld. Men nu er det jo noget andet, vi er her for i dag. Vi er her for at fejre jeres søndag. Og der er gået 25 år siden. Ja, nu er det gået 25 år. Jeg husker jo tydeligt den dag, far og jeg, vi gik hen til kirken med dig. Ja. Vi gik derhen. Jamen, tænk engang, han boede i Prinsessegade. Ja. Og så havde han bestemt sig til at gifte med Lene. Og der var jo det at sige til det. Jamen, altså vi havde fået et barn der. Og han var jo, han var rigtig urolig og alt sådan noget. Men Lene, hun blev sammen med ham, og hun kunne holde ham ud. Altså, vi havde undskyldninger, at vi kunne ikke gå for, at det barn, der kom, han blev sådan. Det kunne vi jo ikke til det. Men, altså, er det også ved at udbryde sådan og at sige, at nu skal jeg tige stille eller sådan noget. Men så tager jeg lige og flytte den hånd her. Nej. Jeg står jo her. Nå, men så nåede vi nåede hen i kirken. Og han har lige fortalt, at han blev formand i en elendig kirke. Og der var ikke et menneske i kirken anden far og hjælp for mig. Og med det samme, så gik vi rundt i kirken, og han fortalte om alt det der var på væg, og jeg ved ikke, hvor det henne var. Og så kom folk lidt efter lidt. Og så vi var blevet helt klogere på Christianshavn og den kirke, der var der i. Og hver gang, da jeg hørte præsten derfra, jeg tror nok, det var den præst, der er der i dag. Han er tvillinger, så vidt jeg ved, og han er også blevet skilt og alt sådan noget. Det er radioen. Nej, det er ikke ham. Han er fra en anden. Det var ikke dengang. Men så blev det, så begyndte der at komme sådan nogle snifler. Søde, bitte små snifler. Og da vi kom ud af kirken, gik det helt amok. Og vi skulle ind i en stor bus, og det kom vi også, og vi kørte igennem den her by, som var første søndag i advent. Og det var også mærkeligt, da jeg blev gift på, hvad det egentlig skulle være. En søndag, og så første søndag i advent. Ja. Men da vi kom ind over et eller andet år, hvor de nu endelig satte det juletræ op, som skulle rådspladsen. Der var det rådhuspladsen. Der holdt de hjælp med en grønbil, og de troede næsten, at det måske blive ildbrand i løbet af den tid, vi var ved at sætte det der til her. I hvert fald, og vi kørte forbi og kom helt til Herlev. Og nu havde Tante Ruth og Ole Gert, de var med 5 børn, var de jo kommet i løbet af dagen, og det blev mere, de rendte ustandsligt ud for at se, for de skulle nemlig køre hjem om natten, og om det snede stadigvæk. Men inden alt det der, vi fik en god mad, vi fik der i 4 retter mad. Fik ligesom i dag? Det ved du da ikke, du har alt andet i hovedet lige afgjort det, tror jeg. Men altså, vi fik 4 retter mad, og
Så skulle vi til det her, som måske godt hjemme hos os, der var det blevet sagt, mor, altså det var mig, at jeg skulle holde en tale, og far han skulle lave en sang. Nå, jamen så må vi jo gøre det. Nu må vi få det at vide, så gik vi det, gjorde vi det. Så kom det jo så, det var jo så Harald, han skulle først holde tale, og han sagde, vi har en prinsesse. Prinsessegade. Ja, og hun var på Prinsessegade lige i det øjeblik, da i hvert fald hun blev gift. Ellers har hun ikke fra prinsesse, så var hun jo fra Herlev. Men faren, han var simpelthen stolt af den prinsesse. Så det er ikke engang i noget. Og så sker der det. Og så tænkte jeg, det var pokker, sagde jeg. Nej, det sagde jeg noget. Det sagde jeg ikke til nogen grimme ord. Men så dengang, så blev det min tid til at holde en tale også. For det havde jeg fået at vide af far. Jeg skulle holde tale. Og det gjorde jeg så også. Og så sagde jeg, det er jo meget heldigt. Jeg sagde også lidt om det der. Jeg vidste ikke, hvem, altså, ingen vidste, at hun havde boet sammen med dig, og vi havde fået sådan på en anden måde. Men så kan jeg godt sige, at vi sagde, det er jo, eller jeg sagde, det er jo heldigt, at vi har en prins, så de passer jo godt sammen. Og de var fra Prinsessegade, det gjorde det ikke mindre. Og senere hen i livet, det var en prinsesse. Så sikkert en masse royale ting, der vi havde der. Og så en gang, så kan jeg så sige, at det var nu et par år efter. Ja, der var jo det at sige, nu vi snakker om prinsesse, og det plejer at være prinsessen, eller prinsen på den hvide hest, men det var det ikke i det her tilfælde. Der må være prinsessen på den hvide hest. Ja. Hun havde med sin svigerfar været ude og købe den hvide hest, så det er rigtigt, det jeg siger. Nå, men så et par år efter, det var efter, at Harald var kommet på plejehjem, så sad vi en juleaftens eftermiddag og hyggede os derude i Værløse. Og Harald var kommet hen fra plejehjemmet, og han fortalte mig så, at han den anden dag, der havde jeg en mand med herude, fordi jeg ville så gerne vise den og den person, hvordan Jesper og Line, de boede. Og så sagde han, for jeg er så stolt af dem. Og så gik der lidt tid, sagde han så, er du også stolt af dem? Og det kunne jeg jo ikke nægte, at jeg var stolt af dem. Og så er det en historie. Au! Min fod stiger ud over. Jeg er også meget stolt af din mor. Jeg synes, det er